er startet ud igen på Frydenlund. En af vores store jernalderbopladser, som har været i gang i flere år, og vi er nu nået til etape 5,3. Der taler om en landsby fra ældre-romersk jernalder. Etape er så startet op i dejlig dansk vintervejr, så det handler sådan set om at få pakket sig ind i især regntøj. Der er meget fugtigt derude. Undergrunden den er ikke særlig god ved os. Sikkert godt besværligt gør lidt det hele. Man skal sørge for at få målt alle stolpehullerne og gruberne og alle de andre spor i undergrunden op med det samme, fordi det var ikke længe før, det bliver noget værre pløer derude.